opsøgende salg, del 3, hvordan jeg laver den kundespecifikke forberedelse. Se med her. Goddag. Jeg kommer fra salgspiloterne. Jeg hedder Tony Evald Clausen. Det her, det er del 3 af de 4 dele omkring opsøgende salg. Vi har altså været igennem, hvorfor jeg mener, at cold canvas er ineffektiv, og hvorfor vi skal lave netværks canvas i stedet for cold canvas. Det gjorde jeg i del 1. Og i del 2 snakker vi om den generelle forberedelse. Hvis du er kommet så vidt, som du ikke har set de to første dele, så vil jeg stærkt anbefale dig at gøre det, især den første, hvis du stadigvæk abonnerer på det, man kan kalde cold canvas, som jeg definerer det, altså uopfordret opsøgende salg til nogen, der ikke kender dig, og som du ikke kender, versus netværks canvas. I den traditionelle måde at gå til salg på, der laver man ikke ret meget kundespecifik forberedelse, typisk i hvert fald. Og det er det, jeg vil gøre nu. Jeg vil give dig en klar indsigt i, hvordan jeg laver kundespecifik forberedelse, inden jeg tager første kontakt. Det er mere omstændigt, det tager længere tid, men fordi du bruger netværks canvas, så har du også større succesgrad, det snakker om i del 1, og fordi du laver den generelle forberedelse, så kan du være mere til stede, for den generelle forberedelse skal du sådan set kun lave én gang, derefter så skal du bare lave den kundespecifikke forberedelse. Lad os prøve at kigge på, hvad det er. Det er altså netværks canvas i praksis, den kundespecifikke forberedelse, og den handler om, at vi skal have et mål og et formål med opkaldet, vi skal have en baggrundstjek af personen og af virksomheden, vi skal være sikker på, at vi har en fælles personreference, eller bare referencer, eller en eller anden form for fælles tredje ting. Vi skal lave rapportøvelsen. Det hedder rapport. Jeg ved godt, det staves rapport, men det hedder rapport. Jeg skal nok vise dig, hvad det er. Vi skal kigge på influenter og kulturbærere. Vi skal kigge på kontaktdata, hvad vi gør med den, og så skal vi tænke os om og reflektere. Og det vil jeg nu gøre sammen med dig, og vi gør det så praksisnært som overhovedet muligt. Så jeg vil tage udgangspunkt i en konkret potentiel kunde. Det skal lige siges, at den kunde, jeg tager udgangspunkt i her, allerede er min kunde. Men lad os nu forestille sig, at de ikke købte noget af mig, fordi det er sådan, det er hos mig i salgspiloterne. Jeg sælger ikke noget. Folk, de køber af mig, og det er meget, meget vigtigt at have den distinktion imellem at sælge noget, eller at hjælpe mennesker til at vælge til. Og den virksomhed, jeg tager udgangspunkt i her, har valgt mig til. Altså den oplevelse, de selv har. Godt. Vi tager udgangspunkt i, at jeg gerne vil have fat i en potentiel kunde, der hedder NC Nielsen i Ballinge. NC Nielsen, hvad er det for en virksomhed? Ja, jeg tror godt, jeg vil have dem som kunde. Lad os prøve at kigge på, hvad forberedelse jeg har. Først så skal jeg sætte mig, inden jeg kontakter NC Nielsen, så skal jeg sætte mig et eller andet form for mål eller formål. Hvad er min minimumsmål? Hvad vil jeg mindst opnå i mit opkald? Jeg skal også, inden jeg går i gang, sætte mig en klar idé om, hvad mit maksimalt realistiske mål, at jeg kan opnå igennem mit opkald. Og så må jeg også gerne, fordi følelser har så stor en effekt på vores opsøgende salg, så må jeg gerne gøre mig nogle tanker om, hvad er det mest positive og det mest negative, den jeg ringer til, kan have af holdninger til mig eller til mit opkald i det hele taget. Når jeg har det, så har jeg mere styr på mine følelser, fordi det er ofte følelser, der har en stor effekt på, hvordan vi laver opsøgende salg. Og de fleste mennesker, det meste af tiden, de har det svært med opsøgende salg. De vil meget hellere tale med mennesker, de allerede kender med, eller mennesker, der allerede køber af dem. Det der med det opsøgende salg, det er typisk behæftet med ubehag. Og derfor vil jeg gøre det nemt for dig at lave det opsøgende salg med så lidt ubehag som overhovedet muligt. Lad os kigge på det første. Mål og formål med opkaldet. Mit minimumsmål med opkaldet til NC Nielsen vil være, om de er interesseret eller de ikke er interesseret i salgsuddannelse. Altså det er generelt. Altså man skal være meget opmærksom på, der er ikke nogen, der køber noget, før de tager en generel beslutning om at købe noget. Først når de tager den generelle beslutning, tager de en specifik beslutning. Og det har noget med beslutningsledelse at gøre, hvordan vi tager beslutninger. Vi tager altså købbeslutninger især, tager vi først, når vi har taget en generel idé. Du skal altså have en generel oplevelse af, at du gerne vil købe en ny bil, før du bliver specifik på det. Nogle gange så er det det samme. Du tænker, at jeg skal have en ny bil, og det skal være en Volvo, eller en Mercedes, eller en BMW, eller en, hvad ved jeg, en Toyota. Det er fuldstændig lige meget. Min pointe her er bare, at mit mål er, er du overhovedet interesseret i salgsuddannelse? Hvis de er det, det er mit minimumsmål, det skal jeg finde ud af, om de er. Så må vi bagefter finde ud af, om de er interesseret i salgsuddannelse med salgspilot. Det kommer vi til bagefter. Så kigger jeg på mit maksimale realistiske mål. Og det er jo, at jeg får et møde eller en samtale, altså et fysisk møde eller en virtuel samtale, om konkrete ønsker og resultater. Og mit absolut mest realistiske, maksimale mål, det var, at jeg kan sende dem mine præmødespørgsmål. Altså, at jeg kan kontakte den person, ved en tendens, jeg gerne vil have fat i, og jeg så kan sende mine præmødespørgsmål, og at vi dermed også får mødet.
Jeg skal også gøre mig tanke om det negative. Hvad kunne det negative være? Jamen det negative kunne fx være, at de allerede har en leverandør på salgsuddannelse. Så er det ikke sikkert, at de er så åbne, hvis de er tilfreds med nuværende leverandør. Det kan også være, at de har intern uddannelse. Så det er jo de ting, det, jamen, det gør vi selv, og jamen, så skal de ikke have en ekstern. Det kan også være, at de ikke oplever det nødvendigt lige nu. Det går bare derud af. Vi sælger, det sprøjter ud med truks og alt muligt andet. Hov ja, det er jo så fordi, jeg allerede på forhånd ved, hvad NC Nielsen laver. Men det kommer vi tilbage efter. Og der kan også være, der er modstand på uddannelse. Der er nogle steder, der er modstand på uddannelse. Det er det, du skal gøre dig tanke om. Du skal gøre dig tanke om de ting, der kan påvirke. Hvad negative ting, de kan have i forhold til. Det kan også være, at de ikke bryder sig om mig, altså min personlighed. Det bliver man nødt til at sige, som det er, at det er sådan en, der kan skille vandene. Så der er nogen, der bare synes, måske jeg er for pushy, eller aggressiv, eller taler for meget, eller taler for hurtigt. Ikke holder ret mange pauser. Der kan være mange ting. Det kan også være, at jeg ikke bryder mig om den, jeg taler med. Og det kunne også være, at der ikke er noget budget. Altså, de kan ikke købe noget, hvis de ikke har noget budget. Det er meget vigtigt. Så kan du sige, om kan jeg ikke skabe behov? Ja, det er muligt, du kan det. Det bruger jeg ikke så meget, det her med at skabe behov, fordi jeg tror på, at folk har latente behov, så finder de en løsning. Det har noget at gøre med, hvordan man køber. Det har jeg også lavet en video om. Jeg skal nok lægge et link til, hvornår folk køber og hvorfor de køber. Det er de negative ting, jeg sådan umiddelbart kan komme i tanke om, der kan være i forhold til NC Nielsen og den her person, der nu er ubekendt. Hvem er det, jeg skal have fat i over? For jeg kender ikke nogen forestillet ved os i NC Nielsen. Der var jo på et tidspunkt, jeg ikke gjorde det. Hvad kan så være positive ting? Jamen, der kunne så fx være, at de har ikke nogen leverandør lige nu, eller de søger en leverandør. Det kunne være meget heldigt, hvis vi var så heldige, vi lige ramte dem den dag, de lige søgte en leverandør inden for det, jeg har med at gøre. Det kan også være, at de ønsker mere salgsuddannelse, end de allerede har fået. Det kan også være, at de har brug for salgsuddannelse. Lige nu der sprøjter det ikke ud med det, de laver. De har virkelig brug for at uddanne deres sælgere. Det kan også være, at de er åben for salgsuddannelse. Det er bare et positivt udfald. Det kan også være, at vi matcher hinanden, at den, jeg taler med, og jeg, vi falder godt i hak. Vi har godt rapport, som det kaldes. Og det kan også være, at de har et budget. Vi har faktisk sat penge af til at skal lave noget uddannelse til vores sælgere og vores salgspersonale. Så ved at have gjort mig de her tanker, inden jeg ringer op, så har jeg allerede forberedt mig på, hvad svarene kunne være. Jeg har også forberedt mig på, hvad det negative udfald kunne være. Og jeg har også forestillet mig, det positive. Og det gør, min ængstlighed falder. Det vil sige, at jeg føler mig mere tryg, og det er det, jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have, at jeg skal føle mig tryg i oplevelsen. Det eneste kræver, det er, du rent faktisk for det her gjort. Og der er jo ikke nogen, der går til en tennisturnering, eller fodboldkamp, eller en skakmatch, eller hvad ved jeg, uden de har en eller anden idé om, hvad formålet og målet skal være. Så du skal sætte dig et minimum og et maksimum, minimumsmål, maksimummål, og så skal du godt tanke om det negative og det positive. Så når du har fået det gjort, så vil du få bedre resultater, du vil føle dig mere tryg, og du vil være langt mere salgsfaglig og professionel end de fleste. I hvert fald der, hvor jeg oplever salgsfaglighed er, og der, hvor jeg oplever det er at være professionel. Det var min oplevelse, som jeg allerede sagde i del 1. Det her, det er mine tanker. Det der virker for mig. Du skal ikke nødvendigvis abonnere på det. Jeg gør kun det her for at inspirere dig. Fordi et af mine mål her i livet som salgspilot, det er at gøre vores fag, salgets fag, til et anerkendt og respekteret fag, som folk ikke ser ned på at bruge som sådan en skraldspandsfag. De kunne ikke blive det, de gerne ville være. Så kunne de altid blive sælgere, fordi hvor svært kan det være? Tja, det har du opdaget, hvis du har været salg et stykke tid. Det er ikke bare nødvendigvis nemt at gå til. Får du gjort? Det er det eneste, jeg kan udfordre til. Det føles som hårdt arbejde, det er det måske også, men du bliver mere tryg, du får bedre resultater, og du virker mere professionel. Kunne du godt tænke dig at være tryg, få bedre resultater og være mere professionel? Ja, så skal du gøre noget andet end kold canvas, bare lige tage en liste og så ringer op helt ureflekteret. Så laver jeg det, jeg kalder baggrundstjek på virksomheden. Det vil sige, at jeg kigger, hvad er deres produkter, hvad er deres ydelse. Jeg laver en internetsøgning på virksomhedsdatabaser og andre, der findes gratis. Det kan også være nogen, der man kan også købe adgang til noget. Jeg bruger de gratis, de fortæller mig rigeligt. Jeg kigger også på virksomhedens hjemmeside, og så kigger jeg på, om jeg har en historik med virksomheden. Altså kender jeg nogen, der kender nogen, eller har jeg før arbejdet med dem? Det burde du også gøre, inden du kan lige kigge på, er der nogen i min organisation? Er der andre, der har fat i dem her før? Og hvad er historien med det? Derfor håber jeg meget, at hvad end du laver, så har du en CRM, altså Customer Relations Management, så du kan kigge tilbage på historikken. Og jeg håber, du og dine kollegaer vedligeholder det, fordi så har I god data ude i fremtiden. Lad os kigge på NC Nielsens virksomhed. Så jeg går op på deres hjemmeside, jeg kigger på hjemmesiden, okay, der er noget med nogle trucks, der er noget med noget løftudstyr, okay, hvad er der mere, der er noget med, okay, det er det, de laver, det er sådan nogle af de ting, de gør, der er både nye og brugte maskiner, og sådan vil jeg vælge, hvad er deres historie, okay, det er en lidt ældre virksomhed, det ser ud som, den har været familieejet, jeg kigger sådan lidt, læser lidt, det tager voldsomt lang tid, det her.
Men jeg læser lidt om virksomheden, bare sådan jeg har en idé om, hvem det er. Nu er det så heldigt, at NC Nielsen rent faktisk har en side, der hedder Om Os, hvor jeg kan se, hvem er i virksomheden. Og der er både billede, og der er telefonnummer, og der er e-mailadresser, der er alt muligt. Jeg kan se, der er en administrerende direktør her, der er faktisk to af dem. De har samme navn, kan jeg vide, om det er far og søn. Det kan jeg hurtigt finde ud af, om det er. Der er også to andre, der er medejere af det. Det kommer vi tilbage til, når vi kigger på noget baggrundstjekker. Jeg går altså ind og kigger på, hvem er der i virksomheden, hvem er cheferne, og det jeg så også finder ud af, det er, at der står også med medarbejderne. Og her finder jeg så lige pludselig en salgschef. Altså, der er lige pludselig en salgschef der. Det er ham her. Det er jo måske i virkeligheden ham, jeg skal starte med. Nogen vil måske fortælle dig, at du skulle gå til den administrerende direktør, altså gå til den øverste beslutningstager. Men mindre du har en relation til øverste beslutningstager, så anbefaler du starter ved den, der er relevant. Altså den, der alligevel kommer til at sige, og det gør salgschefen, han kommer til at sige, ja, nu hedder den administrerende direktør ved NC Nielsen Max. Han kommer, ja, Paul, og Max og Paul kommer, kan godt komme ned til Jesper og sige, hey, vi har snakket med Tony fra salgsplanen, var det ikke noget? Og så har Jesper allerede sådan en prædefineret idé om, nej, det var ikke noget, fordi det er ikke mig, der har opfundet ham. Så det er meget bedre, at jeg starter med Jesper. Nå, men det, vi kommer tilbage til Jesper lidt senere. Lad os gå videre og så se, hvad kan jeg finde i CVR-registret i Virk. Der kan jeg se lidt om ejerforhold, jeg kan se lidt om, hvem bestyrelsen er. Og hov, der kommer jeg faktisk også til at se, der er en, jeg kender i bestyrelsen. Så hvis jeg overhovedet ikke kendte nogen, jamen så, altså nogen, der arbejdede i, så kunne jeg se, at den ene af dem, der er i bestyrelsen, han hedder Stig Bundgaard. Jamen ham kender jeg faktisk, og han er tidligere kunde hos mig. Og det er faktisk også Stig, der oprindeligt har anbefalet mig til NC Nielsen, og det er derfor, NC Nielsen i dag har valgt at købe nogle af mine ydelser. Jeg går videre og kigger lidt på, hvad kan jeg egentlig finde ud af om virksomheden her? Hvad fortæller de forskellige hjemmesider mig om deres lønsomhed, og er der penge i det osv.? Og det ser ud som om, at NC Nielsen det er en forholdsvis lønsom virksomhed. Og det er også ret vigtigt. Hvis de var tæt på konkurs, så var det ikke meget ved at blive leverandør til dem, så var det ikke sikkert, at de betalte deres regninger. Hvad tager det her? 6-8 minutter, når du, måske første gang tager det måske lidt længere tid, du skal lige vente til, hvordan man søger. Jeg søger på CVR, jeg søger på Proof, jeg søger på nogle af de gratis ting, jeg kan finde ud af. Jeg søger også på deres egen hjemmeside, hvis man virkelig gider, så kan man faktisk finde ret meget information der. Godt. Så går vi over og kigger på baggrundstjek på personer. Jeg har allerede bestemt mig for, hvem jeg vil have fat i. Men det første, jeg gør, når jeg kigger på baggrundstjek på personer, det er, at jeg kigger på deres LinkedIn-profil. Jeg bruger LinkedIn aktivt i den måde, jeg går til salg på. Det er den måde, jeg arbejder på. Jeg kigger på LinkedIn. Jeg har den gratis version. Jeg har ikke en købt version. Man kan tilkøbe alle mulige dele på LinkedIn. Jeg ved ikke, hvor effektivt det er, for jeg bruger det ikke. Det, jeg gør her, det er gratis, og det er effektivt for mig. Jeg laver også en generel internetsøgning på den person, jeg skal snakke med. Jeg kigger også på virksomhedens hjemmeside. Det har jeg allerede gjort nu for at se det. Og så kigger jeg på, om jeg har noget historik med personen. Kender jeg nogen, der også kender den person, jeg skal have fat i? Fordi det er jo netværkscanvas, vi er ude i her. Og sidst, men ikke mindst, så kigger jeg på, om vi har de her fælles referencer. Det er jo det, jeg snakker om nu, at vi har en fælles referencer. Kender jeg nogen, der kender ham, eller har jeg en direkte historik med ham eller hende, jeg vil have fat på? Så nu går vi altså ind og kigger på baggrundstjek på selve personen, og det var jo så en, der hed Jesper Bæk, som jo var salgschef i NC Nielsen Linde. Og så tjekker jeg bare hans LinkedIn-profil. Jeg kan se, hvad han har lavet uddannelse, jeg kan se, hvor han har været henne før, og alt sådan noget. Jeg kan også se, hvad han har liket, jeg kan se en hel masse ting om ham. Jeg kan også søge på ham, så jeg kan søge, hvor han har været henne før, der er en pressemeddelelse og alt muligt andet, jeg kan se på ham, hvis jeg bare lige skriver Jesper Bæk, og så søger på ham i forhold til virksomheden. Jeg fandt ham faktisk også på Facebook. Sådan ser han ud på Facebook. Der kan jeg også bruge noget viden, finde ud af, hvad er han egentlig for en person, hvad har han liket, hvad har han ikke liket. Det her, det er åbne kilder, og jeg skal skynde mig at sige, at jeg har fået lov af Jesper til at bruge ham i den her sammenhæng. Jeg kan også kigge på, om vi har fælles venner. Hvis det var noget af det, jeg ville, så kunne jeg se, jamen, har vi nogen på Facebook, vi er fælles venner med. Han er også på Instagram og andre steder. Det her bare er god. Det er en god måde at få en fornemmelse af personen, jeg nu skal lave min opsøgende salgsindsats på. Godt. Så lad os gå tilbage på LinkedIn, og så kigger vi på, hvad har vi egentlig referencer. Det, jeg bruger på LinkedIn, det er jo den her med, at jeg kan se, hvem er jeg linket med i første eller anden grad. Så hvem kender jeg, der kender Jesper Bæk i første grad? Og der fandt jeg ham her, han hedder Lars. Og Lars har set mig på et foredrag et eller andet sted i ICAST, tror jeg, han har set mig på et foredrag. Så ham kan jeg jo nu kontakte. Han er altså LinkedIn til Jesper i første grad. Og så er der den store fordel, han arbejder faktisk også ved NC Nielsen og Linde. Så det er super godt. Hvis nu Lars
ikke var interesseret i at hjælpe mig, eller hvis nu Lars jeg ikke kunne lide hinanden, eller hvad ved jeg, han ikke kunne lide mig, det sker. Jeg kan lide de fleste mennesker, og jeg kan godt lide Lars, jeg tror også godt, han kan lide mig, han har i hvert fald givet mig lov til at bruge mig her. Så havde jeg jo den her lille bagkant, at inde i bestyrelsen, der sad Stig Bundgaard, og Stig Bundgaard har jo en tidligere kunde hos mig, og jeg har en oplevelse af, at han også var tilfreds. Det ved jeg også, han var, for han endte jo med at anbefale. Så kunne jeg have ringet til ham også. Så nu har jeg altså den her fælles reference, den her fælles referenceperson, så nu skal jeg kontakte personen. Har jeg altså kontaktet personen, som både du og personen kender, og stille personer og dækkende spørgsmål. Alt det her, det ender op med at give dig nogle checklister, du kan bruge. Det er derfor, der står i datid. Så har jeg gjort det. Og hvad er det så, jeg skal spørge om? Jeg ringer i virkeligheden til Lars, og så stiller jeg et spørgsmål. Hvad er Jesper fakta- eller følelsesorienteret? Er han kold, fjern eller varm imødekommende? Kan du beskrive hans personlighed ganske kort, og kan du give mig tre ord på personen? Og i øvrigt må jeg nævne, at jeg kender dig. For det kunne jo godt være, at Lars og Jesper ikke kan lide hinanden. Og så starter jeg lidt på brækket ben, hvis jeg bruger Lars og siger, hej, jeg ringer fra salgspunktet, jeg tror, det var Clausen. Vi har en fælles reference, han hedder Lars. Og så tænker Jesper, åh gud nej, ikke ham der Lars igen. Åh, jeg hader ham. Det kan vi ikke vide, derfor spørger jeg. Lars, er jeres relation så god? Og det har Lars sagt, jamen, det må du gerne. Så jeg spørger jo Lars, hvad er han egentlig mest? Jamen, han siger, at Jesper Bæk er mest faktororienteret. Han siger, at han kan godt virke kold og fjern i opstarten, men han bliver varm og imødekommende ved nærmere bekendtskab. Det er meget fedt det her, ikke? Så er han en lille smule introvert, han ser folk lidt anden. Og hvis han skulle give sådan tre ord på ham, så ville han sige, at han var grundig, han var fremsynet, og han var analytisk. Og så spørger jeg selvfølgelig Lars, må jeg bruge dig? Må jeg bruge dig i den her sammenhæng? Og det sagde han så ja til. Se, du skal overkomme dit ubehag ved at gøre det her. Fordi hvis du har et godt forhold til den, du kontakter der, så er det jo ikke noget problem, og de fleste vil gerne hjælpe. Jeg bruger helt med vilje aldrig den her med at spørge referencen. Vil du ikke ringe og spørge Jesper? Jeg vil aldrig finde på at sige til Lars, vil du ikke ringe og spørge Jesper, om jeg må ringe? Det er at spille Lars' tid, det er i virkeligheden også at spille Jespers tid. Det er, jeg skal selv stå på mål. Jeg ved godt, der er nogen, der siger, man skal gøre det. Jeg anbefaler dig at gå direkte til kilden. Den korteste vej mellem to punkter, det er altså en lige linje. Bare få lov af Lars, få lov at se, at du må nævne det, og få lov at du må nævne hans navn. Og så selv ringe til dem. Og så kommer vi til netværkscanvasens grundidé, som jeg også snakker om i del 1. Vi har altså Tony og Jesper, og imellem Tony og Jesper har vi Lars. Så nu har vi en relation via association. Vi er altså associeret til hinanden. Og det er fordi, jeg føler, jeg skylder Lars at behandle Jesper ordentligt. Og jeg håber, Jesper føler, han skylder Lars ved at behandle mig ordentligt. Og så har vi en canvas, vi kan male vores opsøgende salg på. Nemlig vores fælles træde, vores fælles relation. Jeg ved af erfaring, at nogle mennesker oplever det her som angstprovokerende og som anmæsende og påtrængende og alt muligt andet. Men jeg synes faktisk, det mest påtrængende, man gør, det er at ringe til nogen, man ikke kender og prøve på at stjæle deres tid, uden i mindst at sætte sig ind i, hvem man ringer til. Det synes jeg er mere anmæsende. Så hvis man overhovedet skal lave opsøgende selv, og det synes jeg, man skal, fordi du har forhåbentlig et produkt, du selv tror på, og som du synes, andre også skal have gavn af, så er det her langt mere givende, og det, jeg oplever ikke, det hverken er stalking eller noget som helst. Jeg har sat mig ind i, hvem pokker jeg ringer til. Jeg har sat mig ind i, hvordan mennesket er. Jeg har sat tid af til at sætte mig ind i ham, eller ind i hende, eller ind i den. Og det, pointen med det her, det er, at jeg virker meget mere nærværende, og jeg har rent faktisk gjort det, som de fleste glemmer at gøre i salgets virkelighed. Jeg har forberedt mig. Du skal bare få det gjort. Gør det. Du får bedre resultater. Du kommer til at føle dig mere tryg. Du bliver mere effektiv, og du er langt mere salgsfaglig og professionel end de fleste. Se, nu har jeg lavet alt det her arbejde, jeg har kigget på virksomheden, jeg har fundet ud af, hvem ham der, jeg skulle snakke med, var, eller hende der, jeg skulle snakke med, i det her tilfælde, en, der hedder Jesper Bæk. Og nu skal jeg så ringe til Jesper. Det skal jeg lige om lidt, så en del af min forberedelse også at lave det, jeg kalder rapportøvelsen. Og rapportøvelsen er grundlæggende, at jeg forestiller mig samtalen. Jeg forestiller dig, at personen er glad og interesseret i dig og jeres samtale. At I kan lide hinanden, og der er god stemning imellem jer. Og grunden til at lave den her rapportøvelse, det er fordi, at noget af det, der stopper os i opsynsalt, typisk er frygt og angst. Alle mulige varianter af frygt, angst eller ubehag, eller hvad ved jeg. Så jo bedre en følelse, jeg har, end når jeg ringer op, jo mere jeg oplever, jeg kender vedkommende, jo større er sandsynligheden for, at jeg slapper af og kan være opmærksom til stede og nærværende i min samtale med personen. Og det er fordi, når vi kender vores forventninger, så har det en tendens til at blive til virkelighed.
Så nu vil jeg give dig øvelsen. Det er ikke sikkert, du kender Jesper Bech, men han ser sådan her ud. Det er det billede, jeg har fundet af ham. Hvor meget har du lyst til at kontakte ham på en skala fra 0 til 5? Hvor 0 er jeg overhovedet ikke nogen lyst til det, og 5 er helt vildt meget. Og hvis du har brug for at sætte decimaler, altså hvis du vil være en 2,2, så må du gerne være det. Det er fint. Min pointe her er, at du allerede nu siger, hvor meget har jeg lyst? Hvis jeg er 5, så er jeg helt vildt meget lyst. Hvis jeg er 0, så er overhovedet ikke nogen lyst. Jeg vil også gerne spørge dig, hvor godt kan du lide ham? Sådan på en skala fra igen 0 til 5, hvor 0 er på ingen måde, 3 er ok, og 5 er min nye bedste ven. Bare sæt et tal. Og grunden til, at jeg vil have det til at sætte et tal, både på, hvor meget lyst du har til at ringe til vedkommende, eller til Jesper i det her tilfælde, og hvor meget du kan lide ham, det er fordi, jeg nu vil vise dig effektiviteten. Den her, den virker for de fleste mennesker det meste af tiden. Den virker ikke for alle mennesker, det kan være dig, den ikke virker for, men den virker for de fleste mennesker det meste af tiden. Det jeg helt konkret gør, det er, at jeg ser på billedet af Jesper, og så siger jeg til mig selv, jeg forestiller mig, at han er venlig. Jeg forestiller mig, at han er imødekommende. Jeg forestiller mig, hvordan hans stemme lyder. Jeg forestiller mig, at vi har mødt hinanden før. Jeg forestiller mig, at jeg kan lide ham, og jeg forestiller mig, at han kan lide dig. Jeg forestiller mig også, at vi har tillid til hinanden, og jeg forestiller mig, at vi griner sammen. Det ved jeg ikke, hvad tog det her. Det er bare, mens jeg kiggede på billedet af ham. Hvor lang tid tog det? 20-30 sekunder max. Godt. Det der min pointe her, det er, at når du ser på billedet og forestiller dig de her ting, inden du ringer op, så sker der noget i dit indre. Fordi hvor meget lyst har du til at kontakte ham nu på en skala fra 0 til 5? Er det mindre? Er det det samme? Eller er det mere? Og hvis du det er mindre, hvorfor er det mindre? Minder han om en, du ikke kan lide? Det har jo ikke noget med Jesper at gøre. Og hvis det er det samme, er det så helt sikkert det samme? De fleste mennesker vil have mere lyst til at ringe til ham, fordi de bedre at deres underbevidsthed oplever, at de allerede kender ham. Og de vil også bedre kunne lide ham nu, end de kunne før. Så hvis du kigger på, hvor meget kan du lide ham nu for en skala fra 0 til 5, så vil den sandsynligvis være højere. Måske nede i decimaler, måske er du gået fra en 2,8 til en 2,9. Det er sådan set lige meget. Min pointe her er, at ideen er, at jeg skal føle mig tryg, og jeg skal føle, at jeg kender ham, så jeg kan slappe af, så jeg ikke bliver den her helt kørt op i mig selv for højt følelsesmæssigt niveau, hvor jeg bare har totalt tunnelsyn og snakker og snakker og snakker og snakker, men for rolig, opmærksom, bevidst til stede og nærværende samtale med Jesper, og har den her indre oplevelse af, at jeg rent faktisk kender ham. Det her, det virker. Jeg lover dig, det virker. Det kræver kun, du får det gjort. Får det gjort, for du vil føle dig mere tryg. Du vil føle, du allerede kender personen. Og du vil være langt mere salgsfaglig og langt mere professionel end de fleste. I hvert fald indtil mit mål med livet er gået opfyldelse, og vores fag, salgsfag, er blevet en anerkendt, respekteret fag. Godt. Det næste, jeg skal kigge på, det er så beslutningstagere. Hvad er der egentlig af beslutningstagere? Altså det beslutningstagere, det er personer, der formelt kan fremme eller forhindre en beslutning mellem dig og virksomheden. I købets virkelighed er det bare således, at vi har traditionelt fået at vide, at vi skal bare tale til beslutningstageren. Men problemet med bare at tale til beslutningstageren, det er, at beslutningstageren kan kun gennemføre implementering af dit produkt i driften igennem medarbejderne. Og de medarbejdere kalder jeg influenter eller kulturbærer eller stakeholder, som du vil. Så det kan godt være, at jeg kan identificere, hvem jeg tror, der er den formelle beslutningstager. Og det kunne være Jesper, det kunne selvfølgelig også være Paul, eller Max, eller Kasper, eller nogle af de andre. Men jeg ved det jo ikke. Så i stedet for at have fokus kun på beslutningstager, det siger traditionelt salg, så ved jeg, at vi kommer ingen vegne, hvis dem, der skal gennemføre dit produkt, din ydelse, din service, hvis dem, der rent faktisk har hænder og fødder på det her, hvis ikke også de har købt ind på ideen om dit nye produkt, fordi det er nysalg, vi snakker om, det er et møde om nysalg, ja, så kan de stoppe det. Derfor har jeg også fokus på det, jeg kalder influenter eller kulturbærer. Og det er personer, der kan fremme eller forhindre en proces imellem dig og virksomheden. Formelt eller uformelt. Og for nogle mennesker er det her sådan lidt, okay, er det virkelig nødvendigt? Men lad mig prøve at give dig et eksempel. Fordi hvis jeg nu helt grafisk fortæller dig, at her har vi en helt meget stejl organisation i virkeligheden, nok ikke typisk for danske organisationer, men det er et godt billede på det, så har vi også et formelt hierarki her. Vi kan altså se, hvem er i toppen, og hvem er i midten, og hvem er i bunden. Men hvis jeg nu prøver at optegne det uformelle hierarki, altså
de relationer, der er inde i det. Så vil jeg prøve at se, at der er nogen, der er Brøndby-fans, der er nogen, der spiller golf, der er en partner, der virkelig bestemmer. Hvis du nu bare kigger på alle de her linjer, den tegner her, der er virkelig, virkelig mange ting, der påvirker så i det uformelle. Og derfor der har vi den store, store udfordring i salgets virkelighed, at hvis at kulturbærerne og influenterne ikke er med på rejsen, ikke er med på den her forandring, du kommer med, så kan de stoppe eller forhindre det. Og her kommer du ud som sælgeren og siger, goddag, jeg vil gerne snakke med en, der beslutter noget. Men ingen eller meget få beslutninger bliver taget i et vakuum kun ved beslutningstagerne. Og selv hvis de gør det, selv hvis det er ejerledet virksomhed med en meget stærkere autoritær ledelse, det skal de bare gøre, så har vi altså, og kan vi opleve, at vi får en modvilje fra dem, der så rent faktisk skal gøre det. Og det er ikke i din interesse. Din interesse er for, at de køber produkter af dig, som de er så glade for, at de har lyst til at købe det igen. Og det er det, der er pointen. Du skal altså være sikker på, at dine kunder står tilbage, og det er dem, der bruger det. Det er ikke kun dem, der sørger for, at fakturen bliver betalt. Dem, der bruger det, skal stå tilbage med oplevelsen af, at de får mere eller præcis, hvad de gerne vil have, eller hvad der bliver betalt for, eller den tid, som medarbejderen skal bruge på at sætte sig ind i det nye produkt. Godt. Så, hvordan gør jeg det? Ja, hvem er de mulige influenter og kulturbærere? Så du skal altså gøre tanker om, hvem kunne det være? Hvem burde være med til samtalen, eller er uden for samtalen, som kan have en mening om det? Og hvordan kan du identificere de her kulturbærere og influenter under samtalen? Og til det har jeg lavet sådan nogle spørgsmål. Og det er bare vejledende spørgsmål, det her. Det er ikke dem, du nødvendigvis skal stille. Det er bare sådan et eksempel på de spørgsmål, jeg stiller i flere forskellige versioner. Nogle gange stiller jeg et par stykker af dem, andre gange stiller jeg kun et af dem, og nogle gange stiller jeg dem alle sammen, alt efter hvad der nu sker. Men her, det er kun til din inspiration. Det er ikke en instruks, det er ikke et manuskript. Jeg arbejder i salgspiloten ikke med manuskripter, jeg arbejder med, at du tænker selv. Det er også den store mentale faktura, jeg udskriver til dig, når du arbejder med min metode. Ja, du skal tænke selv. Det er ikke bare en instruks, du skal bare gøre, du skal tænke selv. Så her er nogle af spørgsmålene. Hvem kan påvirke, at det lykkedes? Hvis det bliver en fiasko, hvem glemte vi at få med? Hvem eller hvad kan forhindre, at vi gør det? Hvem kan hjælpe os med at gennemføre det? Hvem påvirker de andres mening mest? Hvem skal vi sikre for ejerskab på at gøre det? Og hvordan kan jeg stå på mål for den her løsning over for den eller dem? De spørgsmål stiller jeg, hvis det har været en god samtale. Hvis samtalen bliver god, så stiller de her spørgsmål. Og det her, det er jo bare forberedelsen. Altså jeg forbereder bare, så jeg allerede ved, hvad jeg skal spørge om. Fordi forberedelsen er i hvert fald halvdelen af indsats, du laver på den opsøgende salgsindsats. Og det er forberedelsen, der gør, at du bliver mere effektiv, får bedre resultater, føler dig mere tryg og virker langt mere professionelt. Jeg tror, jeg har gjort, hvad jeg kunne for at give dig muligheden for at vælge forberedelsen til. Også selvom den er akavet, det ligner hårdt arbejde, og det er mere besværligt umiddelbart, end bare at tage telefonen og ringe. Og så kører den på charme, selvtillid og højt hår. Det virker, men det virker bare ikke lige så tit, som det her det virker. Godt. Lad os lige prøve at kigge på N.C. Nielsen, hvad de formelle beslutningstager er. Jeg antager stærkt, at de formelle beslutningstager er de to administrerende direktører. Det er en, der hedder Max, og det er Paul. Men jeg kunne se, at der faktisk også var en, der var Head of Key Account Management. Og han hedder så Allan. Det kan også være, at han har en holdning om det her. Så det er ret godt for mig at vide på forhånd, inden jeg snakker med Jesper, at det kunne være, at Max eller Paul eller Allan havde en holdning til salgsuddannelse. Fordi Key Accounts er jo, altså key accounts er jo også sælgere. Det er bare et andet ord for sælgere. Nu er det således, at N.C. Nielsen har været så venlig at lægge alle deres medarbejdere ud, og man kan se, hvor de er hen og så videre. Så nu har jeg altså kunne identificere, hvem er sælger og hvem er så videre. Så hvis vi bare lige kigger på alle de mulige influenter, der kunne være her, det er bare dem, jeg kunne finde på hjemmesiden, som var et billede af, og der er et navn og telefonnummer på. Det er super fedt det her. Så kan jeg forholde mig til, hvem af dem her kunne det være. Jeg ved jo i hvert fald, at vi har en her, der hedder Lars. Ham kender jeg jo allerede. Ham har jeg også snakket med. Jeg har også fået lov til at bruge ham i min samtale med Jesper. Vi er stadigvæk i forberedelsen. Men vi har også en IT- og økonomidirektør her. Og vi har også en marketingdirektør her. Jeg ved af erfaring, at nogle gange så kan IT- og regnskabschefen, de kan have en holdning til, eller økonomichefen, de kan have en holdning til sådan noget her. Og jeg ved også af erfaring, at det kan marketingdirektør og marketingchefer også have. Så nu kan jeg jo rent faktisk spørge ind til, hvad skal vi have? Skal vi have marketingchefen? Skal vi have IT-chefen? Skal vi have økonomichefen med i det her tilfælde af økonomi og IT det samme. Og det er det, der er interessant her, det er, at jeg kan, fordi jeg har forberedt mig, spørge ind til, skal Bjørn med, eller hvad har vi lyst til at gøre her? Det gør igen, at du føler dig mere rolig, du har større overblik. Vi ved jo ikke, om det her det betyder noget, men nu kan vi rent faktisk spørge ind til det. Jeg er næsten færdig med min forberedelse. Det næste, jeg gør, det er, at jeg tager kontaktdataene ind i min kontaktbog. Det vil sige, at jeg skriver Jesper Bæks telefonnummer og e-mailadresse ind. Den kunne jeg så heldigvis finde. Jeg kunne både se den på LinkedIn, der kunne jeg også se hans privatnummer, hvis jeg ville ringe til det, men jeg kunne også se det på hans
på hjemmesiden, på NC Nielsens hjemmeside. Det er ikke altid, vi kan få fat i det der, men så skriver jeg i hvert fald hovednummeret ind. Og hvis jeg ringer til hovednummeret, så vil jeg typisk kunne få at vide, hvis jeg ringer og siger, hej, jeg ringer fra salgspersonen, jeg hedder Tony, jeg skulle egentlig have fat i Jesper Bæk. Kan du hjælpe mig med hans e-mailadresse? Det vil de fleste sige ja til. Kan du hjælpe mig med hans direkte nummer, og kan du hjælpe mig med hans mobile nummer? Du tænker måske på foran, ah, hans mobil, det giver det nok ikke, eller hans direkte. Jo, det gør de forbavsende ofte. Det er meget få, der ikke gør det. De siger, ej, du skal sende mail først, og så gør jeg selvfølgelig det, hvis jeg skal sende mail først. Og så kan jeg sende mailen til Jesper. Det bliver jo tvunget til at sige, jeg vil helt vildt gerne i kontakt med dig, jeg har talt med Lars om det her, vil det give mening for dig at tale med mig om salgsuddannelse? Men det kommer vi tilbage til lidt senere. Så du ved, hvis personen ringer tilbage, det er det, der hele pointen i det. Når du har den inde i din telefon, i din kontaktbog, så ved du, om personen, hvis han ringer eller hun ringer tilbage. Og du kan ringe, hvis du bliver forsinket. Du skal ikke sidde i bilen, du kan godt se, der er sket et eller andet på motorvejen, der gør, at du bliver forsinket. Og du kan lettere dele information med dine kolleger i din virksomhed. Du er professionel, og det kræver ikke noget talent at gøre det her. Det kræver ikke noget talent. Det kræver bare, at du får det gjort. Du skal bare sørge for, at dine kontaktdata ligger i din kontaktbog, for så har du dem altid. Og da jeg startede i 2010 med at være fuldstændig selvstændig i salgspiloterne, ja, der havde jeg måske en 500-600 mennesker i min kontaktbog. I dag der har jeg over 5-6.000. Og det er, fordi jeg lægger alle ind. Og der er også nogle af dem, der allerede er forældet og ikke længere virker. Det er lige meget, for jeg lægger alle ind, jeg forsøger at ringe til, for så kan jeg se, hvis de vil ringe tilbage. Plus jeg kan ringe til dem, hvis jeg bliver forsinket og alt muligt andet. Det kræver ikke noget talent. Det kræver bare, at du får det gjort. Og det sidste, jeg gør, inden at jeg går til selve det at lave opkaldet, det er, at jeg reflekterer og jeg tænker. Bruger 3 minutter på at tænke mig om og reflektere om, jeg har glemt noget af min forberedelse. Det er 3 minutter rigtig godt givet ud. Det kræver bare, at du gør det. Og du lægger det ind i din tankesæt. Og jeg har sådan en checkliste, du kan gå igennem. Det er ikke alle punkterne, vi går igennem i de her videoer, men nogle af dem går vi igennem og forklarer dig. Så kan du selv downloade checklisten, eller lave din egen checkliste. Få ejerskab på det. Lav din egen checkliste. Beslut dig for, at du vil have sådan en checkliste, du går igennem. For hvis du ikke gør det, ja, fordi så er der sandsynlighed for, at du glemmer noget. Og nu hedder vi jo salgspiloterne, og der er jo en grund til, at piloter, selv når de har fløjet 10-15.000 timer, så har de stadigvæk checklister. Fordi hvis man ikke har det, så er der noget, man glemmer. Og hvis der er noget, man glemmer, så kan vi sker at falde ned og slå os selv i stykker. Og det giver ikke meget god mening, når vi flyver. Det gør det heller ikke i salgets virkelighed. Når du flyver i salgets virkelighed, der er ingen grund til at lade være med at gøre noget. Altså, tro du kan det hele i hovedet. Hvis du ved en checkliste sikrer dig, at det i hvert fald ikke er sådan på rent forberedelsesmæssigt eller gennemførelsesmæssigt, at du falder igennem. Derfor har jeg lavet checklisterne. Du skal være så forberedt, at du kan have fokus på den, du taler med, og være til stede i samtalen. Fremtidens salg handler om at være til stede, eller så kan vi godt snakke med ChatGPT eller chatbot og alt muligt andet. Det handler om at være menneskelig, være til stede, opmærksom, bevidst og nærværende. Det er det, det handler om. Og jeg tror på, at det er fremtidens, de succesfulde sælgere i fremtiden, bliver sådan, at det vi kræver af dem, det er, at de skal være noget andet og mere, nemlig være menneskelige og være til stede, opmærksom og være forberedt. Det er det, jeg tror på. Du skal bare få det gjort. Få det gjort. Du føler dig mere tryg. Du har en større sandsynlighed for en hurtig afklaring. Og det er jeg rent faktisk interesseret i. Jeg er interesseret i så hurtig en afklaring som overhovedet muligt med Jesper. Fordi jeg vil ikke spilde hverken hans eller min tid på noget, der aldrig bliver til noget. Og du er langt mere salgsfaglig og langt mere professionel end de fleste. Har du lyst til det? Har du lyst til at få det gjort? Har du lyst til at lave den her kunde-spicifikke forberedelse? Ja, det håber jeg, du har. Jeg håber, du sammen med mig vil gå ind i den her mission for at gøre salg effektivt, for at gøre det glædesgivende, for at gøre opsøgende salg til noget, der giver glæde og giver værdi både for dig og for den, der vælger at købe dit produkt. Hvis du kunne lide den her video, så må du helt vildt meget gerne like den. Det vil jeg sætte stor pris på. Du må også gerne abonnere på det, hvis du hører det her som podcast eller ser det som video. Jeg vil være glad for, at du abonnerer. Du må også gerne dele og alt muligt andet, og du vil kunne se nogle af linksene til alt det, jeg har snakket om nede i show notes'ene. Og så håber jeg, at du har lyst til at komme over i fjerde del, hvor vi snakker om opsøgende salg, opkald og mødebooking. Det har kun været forberedelse, det her. Det har kun været den generelle og den specifikke forberedelse. Nu går vi ned og laver selve opkaldet. Hvad skal vi gøre der? Det kan du se i del 4. Jeg håber, du har lyst til at se med. God fornøjelse ude i salgets virkelighed. Oplevede du, at du kunne bruge det her til noget, så kan du også take off som pilot i salg. Giv dig selv 4 inspirerende, intensive og indsigtsfulde dage,
hvor du uddanner dig i psykologien, metoderne, selvindsigten og salgsværktøjerne. Du får konkret, praktisk og effektiv salgsuddannelse. Og du kan vælge at flyve højt og flot ind i salgets virkelighed på Salgspiloternes Bootcamp. Vi holder den 2-3 gange om året. Tilmeld dig nu på salgspiloterne.dk/bootcamp. Jeg ønsker stærkt, vi ses. Men vi er slet ikke færdige her. Der er masser af mere materiale, du kan finde, hvis du abonnerer på kanalen eller bare kigger rundt på kanalen. Vi lægger masser af gratis materiale ud til gode mennesker ude i salgets virkelighed. Og hvis du er med på en lytter, så kan du altid abonnere på Salgspiloternes podcast. Den finder du der, hvor du finder dine podcast. Rigtig god fornøjelse.